Hej og velkommen til denne her video. Mit navn er Rose Lambo Langlo. I dag vil jeg gerne lære dig at tegne en computermarkør ud af tern eller pixels. Se med lige her. Det første man gør, når man skal lave den her form for pixel art, det er at markere, hvilke felter der skal farves ved at lave krydser. I det her tilfælde, når vi skal tegne en markør, bliver krydserne sat på følgende måde. Vær opmærksom på, at de her krydser ikke kan ses, når tegningen er færdig, da de bliver tegnet over med sort tus, så det gør altså ikke noget, de er der. Når alle krydserne er tegnet op med blyant, så benytter jeg mig en sort pind størrelse 0,8, det kan du også vælge at gøre, til at optegne felterne. Det er en god måde at gøre det på, for at det bliver nemmere at farvelægge med tus bagefter, altså det her med at optegne felterne først. Når felterne er optegnet, farvelægger jeg tegningen ved at bruge en sort tus på følgende måde. Så er markøren færdigtegnet. Det var alt for den her video. Jeg håber, du nød den. Hvis du kunne lide den, er du meget velkommen til at give den et like, så bliver jeg rigtig glad. Du må også gerne skrive spørgsmål eller kommentarer i kommentarfeltet. Og sidst men ikke mindst, så husk at abonnere på kanalen, for så ses vi nemlig i næste video. Pas godt på dig selv. Hej hej!